Nyrup der, så kommer jeg hjælpe. Giv mig en hjælpe, helt på radikale. Mortens chef ikke dengang, så kom hun ind, så fik hun ordentligt tæsk om morgenen. Det var ligesom ikke, at hun, der havde været opdrift siden aften før. Og så, det er den eneste måde, man kan samarbejde med de radikale, og det ved Morten. Ja. Det er ikke Morten. Jo, du er fuldstændig ret, Peter, du har ret. Jeg prøver lige at det var egentlig noget andet. Vi skal i gang, Peter. Vi skal i gang. Så vi fortælle, hvad vi vil lave? Jo. Altså, kernen i det er jo, at vi er jo stærkt optaget af politik, og vi synes også, det er sjovt at spille musik. Og så det, vi har gjort, er, vi kigger lidt på hver partileder og deres ulykkelige situation. Og så har vi fundet et rocknummer, der passer til den der partileders situation. Ja, det må I så vurdere. Det kan I vurdere. Men vi har i hvert fald fundet et nummer til. Vi har fundet et nummer, ikke Morten? Og på en eller anden måde, så håber vi, det siger lidt om situationen. Og vi starter jo et helt tilfældigt sted. Ja. Vi starter med Lars Løkke. Og hans situation. Jeg synes jo, Lars, han trænger til kærlighed. Det gør han, fordi Lars har det hårdt. Lars han virker meget ensom. Han er meget ensom. Prøv at tænke på Uffe Elbæk. Uffe, de ved med Love is in the air. I can see it everywhere. Altså, Uffe, han har jo folkets kærlighed, Morten. Ja, det har han. Men det har Lars ikke. Altså, Salig Saddam Hussein kunne vinde en popularitetskonkurrence overfor Lars Løkke. Og det er klart nok, at det er jo et problem, når man er statsminister, er det ikke rigtigt? Jo, du har jo været i politik for jo, det der med at være populær, det kan være en meget god ting i politik. Altså, men det er jo ikke noget, vi går op i. Ikke Venstre. Så det er jo ikke... Det næste bliver, du begynder at snakke om meningsmåling og sådan noget. Jeg tror, der er et bidrag til analysen her, ikke? Og det er, at altså, jeg savner sgu nogle af de der gamle Venstre-kæmper, ikke? Altså, Venstre er også blevet et festspillerparti, ikke? De sådan, kæmper sig, de skal sådan finde sig i alt for DF, ikke? Altså, jeg savner Uffe, ikke? Altså Uffe Ellemann, ikke? Sådan byliberal, EU og EU-sokker og alt det fede, ikke? Men jeg er nået så vidt ud, så... Altså, jeg er nået så langt, jeg er lige ved at begynde at savne Thor Petersen. Kan I huske Thor Petersen? Kan I huske ham? Prøv at høre, der var engang en finanslovsforhandling, hvor så skulle der gives nogle penge til sådan kriminalforsorg og sådan forsøg med sådan præventive indsatser og så videre. Og vi sad og forhandlede og hakkede i det. Og så på et tidspunkt, så kommer der et forslag på bordet om, at der skal bevilges flere penge til elektroniske fodlænker. Og det sidder vi så og snakker om. Det var meget moderne dengang, ikke? Og hakker i det frem og tilbage. Indtil Thor, han får simpelthen nok. Elektroniske fodlænker, siger så. Hvorfor skal de være elektroniske? Den der form for venstrefolk, den finder du ikke helt med. Der mangler noget, ikke? Der mangler noget der. Jeg tror ikke, det vil bidrage til Lars Løkkes popularitet, nødvendigvis. Lars fortjener en sang. Lars fortjener en sang, og vi har fundet en. Vi synes, han er meget alene, Lars. Vi synes, han mangler kærlighed fra folket. Og det har vi en lille ting på her, som vi tror, I må godt vente med foden, hvis det er, I synes, det falder naturligt. Det er godt. Er I klar, drenge? Vi kører.